Det danske samfund er bygget på nogle principper omkring, hvordan individets udfoldelse skal være. Vi lægger her vægt på retssikkerheden og på privatlivets fred. Begge begreber er under voldsomt pres og har været det gennem nogle år, på grund af, at Folketinget har vedtaget nogle regler om, hvordan man kan og skal overvåge danske borgere. Som udgangspunkt så skal al mobiltelefoni, al form for mailkorrespondance og al internettrafik registreres, og politiet har adgang til dem, hvis de kan få en retskendelse på det. I dag er det sådan, at retskendelser på det område her falder forholdsvis nemt hos dommerne, så det vil sige, at det er nemt for politiet at få adgang til at overvåge de enkelte borgere. Og det er sådan, at hvis en mistænkt har kontakt med andre, bare via telefon, så kan man udvide overvågning til også at omfatte dem, der har været i kontakt med den mistænkte. Det betyder så, at du rent tilfældigt kan komme ud for, at politiet ved en masse om dig, og det vil jo ikke engang oplyse dig om, at de er i gang med at foretage den her undersøgelse her, eller hvad resultatet af den bliver. Så på den måde så får vi efterhånden spundet Danmark ind i et hemmelighedskrammeri, hvor man registrerer en masse om borgerne, man fortæller ikke, hvad det er, man registrerer, og heller ikke, hvad man bruger det til. Nogle argumenter fra politikernes side, det er så, at jamen, hvis man ikke har noget at skjule, så er der jo heller ikke nogen grund til ikke at blive overvåget. Og det er jo at vende vores normale retsforståelse om. Det man gør er, i stedet for at sige, at det vi gerne vil, det er at fange nogle kriminelle eller nogle terrorister, så siger vi, at alle borgere fra starten af skyldige, indtil de kan bevise det modsatte. Og det er jo en paradoksal situation at sætte sig i som samfund, at man i forbindelse med at forsvare demokratiet er i gang med at ødelægge det. Det er blevet for nemt simpelthen at elektronisk registrere, og det er også blevet for nemt at misbruge oplysninger. For at sikre et samfund som Danmarks udvikling på teknologifronten, så er det vigtigt, at borgerne har en tryghed og en sikkerhed og en tillid til, at de oplysninger, der registreres, ikke kan misbruges. Og den tillid og den tryghed, det kan man simpelthen ikke have i dag, fordi at registreringen er så omfattende, at sandsynligheden for, at der kan forekomme misbrug, er ret høj. Vi ved fra tidligere samfund, hvor at overvågning og mistænkeliggørelse har været nogle af pillerne i systemet, de østeuropæiske lande for eksempel, hvor galt det kan gå, og hvor ufrit et demokrati, der kan komme ud af det. Og det ønsker vi ikke. PROSA ønsker at sikre, at de uheldige konsekvenser, der er af den måde, hvorpå man foretager overvågningen, kommer frem til debat, så vi kan imødegå de værste af de problemer, der opstår, når man sætter sådan en større overvågning i gang af et helt samfund.